Hej og velkommen til anmeldelse af Minecraft Maps. Og denne gang har jeg kigget på en map, som der hedder The Dropper, som der er lavet af Big Gear, tror nok det skal stå. Og ja, nu vil jeg så lige vise, hvad det er og hvad min synspunkt er med denne her maps. Og der vil være en link nede i beskrivelsen, som I kan kigge på, så I selv kan prøve den. Så jeg synes bare, vi skulle gå i gang. The Dropper er et meget, meget mystisk og sjovt spil, kan man sige. Det eneste, det gælder om, det er faktisk, at man står ved kanten, og så hopper man, og så kommer der en hel masse forhindringer, som man skal undgå at ramme vandet. Det lyder rimelig kedeligt, men det er det ikke. Mappen, det består af 16 levels, og alle de her levels er så fantastiske og flotte. Nogle af dem er meget strategiske, hvordan du skal dreje rundt og undgå forhindringerne. Andre er simpelthen så flotte, detaljerede. Man kan virkelig mærke på, at de har brugt tid og kræfter på at lave den her map. Man kan mærke, at de har brugt rigtig, rigtig mange timer. Mange idéer har de brugt til at lave spillet. Det er en fantastisk map. Men er det så noget, som man kan spille alene, eller skal man have venner? Altså, det er en lille smule svært, fordi jeg har selv prøvet at spille det, og jeg synes, det er faktisk en meget, meget sjov map, bare for at kigge rundt, hvordan det hele ser ud. Alle de her levels, det er, jeg ser det hele tiden, men det er fantastisk. Det er en fantastisk map, selv hvis man spiller alene. Men hvis man så vælger at have venner med, så kan man have 2 til 5 venner eller noget. Jeg vil sige, at maksimum er 4 til 5 venner. Fordi hvis der kommer for mange, så synes jeg selv, at det så bliver det for stressende, og så sker der for mange ting. Men det bestemmer man faktisk selv. Fordi mappen, der er ikke nogen begrænsning af, hvor mange det kan spille med. Og der er en lille sjov funktion i spillet, som gør, hver gang du dør i spillet, så bliver det talt ude ved siden. Så kan man altid lave sådan en lille konkurrence med, hvem der er død flest gange. Jeg har selv spillet spillet med 3 gange rød, og det var sindssygt sjovt, så jeg synes selv, at folk skal prøve det her. Men er der noget negativt om mappen? Altså, nu har jeg læst en lille smule med beskrivelsen, og det er det dem, som har lavet mappen, de siger, at man ikke må optage det, uden at have skrevet til dem. Men mappen, den er rimelig gammel, og der er ikke sket noget som helst. Og jeg tror heller ikke, at man skal tænke over det længere med, at man skal skrive til dem. Så det er nok det eneste negative. Jeg synes ikke, der er noget negativt om det. Måske også, at det kræver rigtig, rigtig meget af computeren. Jeg har i hvert fald ikke kunne spille spillet sådan 100% uden lag, uden at det hakker og sådan noget, og det kræver det. Altså, at det skal være 100% flydende, fordi når det hakker en lille smule, så dør man altså rimelig hurtigt i det. Så det er også en negativ ting, så man kan ikke bare spille den på sin computer. Det kræver i hvert fald en kraftig computer eller en kraftig server for at kunne spille det her 100% flydende. Men ellers så synes jeg, det er en fantastisk map. Og underholdende. Så jeg vil i hvert fald give den her map 10 ud af 10. Og hvis I selv har en map, som I selv har lavet, så kan I sende en link til mig nede i beskrivelsen. Eller skrive selv, hvad I synes om den her The Dropper. Med hvad I selv synes om den. Jeg synes i hvert fald fantastisk, men som sagt, så er det bare min synspunkt. Og jeg vil kigge på mange, mange flere maps og andre. Jeg vil kigge på bygningsværk, jeg vil kigge på Atlantis map. Jeg vil prøve at kigge på så meget som overhovedet muligt og lægge de her gameplay op. Og jeg håber på, at I vil give en stor, stor like til den her video, så jeg kan fortsætte med serien. Og det, jeg håber virkelig på, at I gerne vil se. Jeg vil gerne prøve noget nyt med det her anmeldelse af noget. Og det bliver så Minecraft. Det er faktisk en af mine gode kammerater, som der har givet mig den idé. Så tak for det. Så ja, I må have en pragtfuld dag. Så vi ses.